Få alt fra t-shirts, hoodies, hyggehoodies, tasker, lamper og meget andet inde på min hjemmeside mikkeltriershop.dk. Alle der køber derindefra får en håndskrevet hilsen med fra mig. Skynd dig ind, det er det øverste link i beskrivelsen. Max, hvorfor kigger du ikke den samme vej som jeg gør? Det er fordi vi sidder lige nu og er i gang med at se en Mr. Beast video på taget af mit hus. Og det er faktisk en ret spændende video den her, men det kan være at vi lige hurtigt skal trykke pause sådan der. Vi har faktisk også glemt at skrue lidt op. Men Max, vi har jo en sindssyg plan i dag. Vi kan jo sagtens lige sige videre, mens vi snakker om det. Fordi planen i dag, det er at jeg skal over til Emils hus og lave hans hus om til noget specielt. Ja, men jeg har ikke tænkt mig rigtig at afsløre mere, tror jeg. Det ved jeg ikke. Jo, okay, det kan jeg lige så godt. Det kan jeg lige så godt, fordi videoen hedder det også. Jeg har tænkt mig at lave Emils hus om til en McDonald's, altså en McDonald's drive-in-agtig, og så se, hvad han siger til det, fordi han elsker McDonald's, men det kan da godt være, at han bliver lidt træt af, at det er hans hus, jeg har lavet om til det. Men det får vi i hvert fald at se. Jeg glæder mig rigtig meget til at lave hans... Hold da op, hvad skete der lige der? Der var ild og alt muligt. Nå, jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at lave hans hus om. Og jeg synes, det er lige hurtigt, vi skruer lidt op, bare lige så vi kan... Okay, det var lige lidt for meget. Sådan der. Nå, men okay, ja, jeg skal ikke se mere Mr. Beast. Og nu er det også ved at blive morgen og alt muligt. Altså, jeg har bare siddet her hele natten og set det. Eller hvad, Max, har du også det? Ej, nej, nej. Nå, men venner, inden vi hopper ind til Emil, ikke også? Jeg kan lige hurtigt sætte mig herned. Sådan der. au. Okay. Sådan der. Vi hopper lige hurtigt ind, og så sover vi, tror jeg. Simpelthen. Så det er godt. Oh my god. Og godmorgen. Kan vide, om Max er stadig heroppe, eller hvad der lige sker for ham? Max, er du? Okay, han sidder stadig heroppe. Nå, men inden vi hopper ind til Emil, så vil jeg lige hurtigt vise jer det her også, fordi... Det er stadig dernede. Nå, fordi at hop da lige ind på min hjemmeside, det er også ligge i beskrivelsen. Der er en masse seje ting derinde. Der er en mega lækker hyggehoodie og min malerbog og taske og LED-lampe og alle mulige nice forskellige ting. Man kan også købe videohilsen af mig og sådan noget der. Så ja, hop endelig ind. Det er det også ligge i beskrivelsen. Men Max, nu skal vi hen mod Emils hus. Sådan der. Og glæder jeg så lige, fordi det kan være, at vi får Emils reaktion i den her video. Det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til at se sådan, om hvad han lige siger til. Max, jeg har fundet dig en ven. Se, Max. Se, det er din ven. Se, Max. Se. Han er fuldstændig... Hvorfor er han så ligeglad? Det giver ingen mening. Nå, men Emils hus burde ligge lige herovre, så ja. Så tror jeg, jeg har fundet Emils hus. Er det ikke det der? Altså, det må være Emils hus i hvert fald. Der er godt gang i skorsten, må man sige. Og det er grønt og så videre. Jeg er ret sikker på, at det der det er Emils hus. Men jeg tror ikke, han er hjemme, fordi jeg fik nemlig sagt til ham, at han lige skulle tage ud af huset, fordi at jeg havde en lille overraskelse. Og så mærkeligt nok, så stolede han bare på mig og var sådan, okay, jamen så er jeg ikke hjemme og sådan noget. Så det er i hvert fald ret nice. Og så må vi lige se, om han kommer hjem bagefter. Men oh my goodness, der er meget, der skal laves om her. Ej, og der er tis i seng, der er alt muligt. Prøv at det hele her skal jo nærmest laves om, fordi at jeg skal jo lave det til en McDonald's. Og der skal vi jo på en eller anden måde lave det til en McDonald's drive-thru. Prøv at vi går altså lige hurtigt i kreativ. Det er simpelthen det, vi gør. Jeg har sådan set taget tools med mig og sådan noget, men vi går i kreativ. Det er meget nemmere. Målet var jo sådan set bare, at vi skal lave det til en McDonald's drive-thru, og det kan vi sagtens gøre i kreativ. Så det vi gør, det vi starter med at hugge det der. Fordi det er ikke længere Emils hytte. Sådan er det. Det er jo McDonald's nu, ikke også? Og den måde, vi kommer til at vise på, at det er McDonald's, det er simpelthen ved at male et McDonald's logo derpå. Så det kan vi jo lige hurtigt starte med. Hvordan dalen er nu McDonald's logoet ser ud? Er det ikke bare sådan her? Det vil jeg altså tro det er. Men det vil vi hurtigt gøre. Det vil vi hurtigt gøre det med en tykkere pensel. Sådan her, tror jeg. Ja. Prøv at se, det der, det er jo faktisk blevet rigtig, rigtig godt. Og hvis vi så sætter det der. Ej, prøv at se, hvor godt det faktisk er. Se, så det vi skal gøre, det går jo heller ikke, at det er grønt, faktisk. Det skal jo ikke være grønt. Så vi hugger lige hurtigt alt det her. Det skal være en anden farve. Ej, jeg håber godt nok ikke, at han bliver alt for sur på mig, fordi prøv lige at se, hvad jeg har gjort med hans hus. Nu er der jo ingen vægge eller loft eller noget som helst. Det er jo kun en skal, der er tilbage. Men det er simpelthen fordi, at vi skal lave det ud af noget lidt andet. Så lad os lige prøve at se her en gang. Vi kan jo lave det ud af den der blok der. Det ser faktisk lidt bedre ud. Den her blok. Ja. Prøv at se. Nu begynder det virkelig at ligne noget, venner. Så hvis det vi gør sådan her, ikke også? Og der skal jo heller ikke være en dør ind. Max, hvad laver du? Se, så gør vi nemlig sådan der. Se, McDonald's. Og så tænker jeg nemlig, at... Ej, den kommer til at være deroppe. Og så kommer der til at være
vinduer der, hvor at man kan betale og sådan noget der. Du ved, så drive-thru McDonald's noget. Og herude, der skal der nemlig være en vej til biler, så det laver vi også lige hurtigt. Det her, det bliver altså mega, mega godt, tror jeg. Jeg tror da Emil, han bliver sådan ret tilfreds med, at hans hus lavet op til en McDonald's, fordi så kan han få McDonald's hele tiden, så det er jo meget godt. Okay, nu er jeg faktisk noget sådan rimelig langt, så prøv lige at se, hvor godt det ser ud indtil videre. Der er en vej her, og så er de der drive-in vinduer. Altså, det kender jeg godt. Hvis I har været med jeres forældre på McDonald's, ikke også, så man kører ind der, så får man jo maden ud igennem vinduer og sådan noget. Så det er sådan her, der er indtil videre. Så har jeg lavet den her væg, og så skal jeg lave den her væg. Og vi skal selvfølgelig også lige fjerne alt det der indenfor og indrette det som en McDonald's indenfor ser ud. Altså, sådan er det jo selvfølgelig, ikke også. Så nu skal vi bare lige hurtigt lave de her vægge, sådan der. Og så loftet, og jeg er faktisk meget snart klar til at vise Emil det her. Så må vi se, hvad han siger til det i hvert fald. Jeg er faktisk ved at være færdig med dig, så hvis der vil hurtigt gå den her vej rundt, så har jeg lavet en indgang der, og jeg har lavet en indgang der. Men nu skal jeg lige hurtigt vise jer, fordi her der er indgang til dem, der står bag kassen. De står selvfølgelig her og tager imod ordre fra dem, der kommer ind i restauranten, fordi at McDonald's, der er det jo ikke kun drive-in. Der kan man jo også gå indenfor og bestille en burger eller et eller andet. Så de kommer til at stå her og tage imod ordre. Og herinde, der, Max, hvad laver du? Så der, herinde, der kommer dem der til at sidde eller stå, som skal tage imod i drive-in. Og så det her mellemstykke her, det er simpelthen der, hvor at restauranten så er. Og I kan godt se, der er jo ikke super meget plads. Altså, der er jo ingen plads der, så jeg overvejer faktisk lidt, om vi ikke lige hurtigt skal rykke den her indgang til der, og så kan vi nemlig gøre sådan der, fordi så, okay, det hjælper faktisk ikke særlig meget på det. Hvad hvis vi gør det her, sådan der, og vi så gør sådan der, og sådan der. Så ja, så er der bare en, der står her i kassen her. Det må være nok, og så kan vi lave noget restaurant herover, fordi så har jeg nemlig brug for, at vi laver nogle borde. Så lad os hurtigt se her engang, hvilke borde er pæne. Skal det være sådan nogle gule borde, eller skal det være nogle, ved du hvad, det bliver sådan nogle grå borde her, tænker jeg. Sådan der, og så et bord der. Og et bord, ja, det der, det er faktisk meget godt, det er faktisk meget godt. Der kommer ikke til at være plads til særlig mange herinde, så ved du hvad, det er fint nok. Så skal vi bare have nogle stole, og det tænker jeg simpelthen, at det skal være sådan nogle stole her. De skal være blå. Så, der, Max, hvis du lige kan flytte dig, du står rimelig meget i vejen. Se, sådan der, og sådan der, og sådan der, og så. Okay, der kommer faktisk til at være pænt meget plads alligevel herinde i. Hvor ser der? Der er der faktisk meget plads herinde, og så kan man bestille her og så videre. Så ja, jeg mangler lige hurtigt nogle smart ting, og så skal vi præsentere det for Emil, og det bliver rigtig, rigtig nice. Så vi mangler lige hurtigt at gøre sådan der, så mangler vi lige hurtigt at placere et dør i her. Bummelum, sådan der. Og så mangler jeg stadig lige et par få tegninger til indenfor. Så det skal vi også lige have malet. Men ellers er jeg faktisk ret tilfreds med, at jeg også har lavet skorstenen og det hele. Så nu skal vi bare lige hurtigt lave tegningerne. Det tænker jeg nemlig, at jeg godt kunne tænke mig at lave noget i dansk stil der. Så der har jeg altså lavet en cheeseburger, hvor der er noget agurk og noget ost og noget, ja, sådan lidt forskelligt der i, ikke også? Og der kan vi jo så lige hurtigt skrive herop. Der skriver vi 20... Ej, okay, det var alt for grimt det der. Men så skriver vi nemlig prisen herop ovenover, og så tror jeg faktisk, at det bliver meget godt. Vi skriver 10 kroner i stedet for 10, og så laver vi sådan en her, og sådan en der. Godt. Se, er det ikke meget godt? Så kan vi nemlig hugge den, og så kan vi placere den inde der, hvor at lige her inde på gik her. Bummelumse, så kan vi nemlig gøre sådan der. Så kan man nemlig se, at man kan købe et burger til 10 kroner. Ej, okay, det her, det bliver faktisk en rigtig, rigtig god McDonald's. Jeg glæder mig til at se, hvad Emil siger til det. Og så tænker jeg, at vi laver en cola her, måske. En cola, hvordan laver vi en cola, venner? Hvordan laver vi en cola? Skal det bare være sådan her? Et glas cola. Vi laver simpelthen et glas cola. Det er det, vi gør. Et glas cola. Bummelum, og cola, det er sort. Er vi ikke enige? Cola, det er sort. Og der den koster også 10 kroner. Ved du hvad, det der, altså det er ikke det pæneste, det er jeg godt klar over. Men det er simpelthen sådan, det lige bliver, ikke også, venner? Sådan der, og bum. Så kan vi købe en menu. Det er simpelthen menuen. Det er det eneste, der lige er i McDonald's, og så videre, ikke også, Max? Så ja, nu er jeg faktisk færdig. Så skal vi vise det til Emil, og han kommer simpelthen her. Hvad så, Emil? Goddag, prøv at se. Er det ikke blevet mega, mega flot? Woo! Like, hvis I gerne vil se Emils reaktion i en part 2. Vi ses alle sammen i en sindssyg video i morgen. Hej!